A går ud med noget. Og det er så bevist. Nej, jeg er faktisk ikke helt færdig nu. Så kan vi også prøve at se om A over sinus til A også er lige med B sinus til B. Her starter vi så med at gange med sinus til A på x-siden. Det går ud med andet, og det bliver stående. Og så ganger vi med sinus til B på begge sider. Så får vi A gange sinus til B lige med. Og så ganger det på, så forsvinder den. Og så har vi B gange sinus til A. Så dividerer man på begge sider med AB. Det vil så sige, at man får sinus B divideret med B, fordi at R er ud med hinanden. Og ligeledes så får man at sinus til A over A. Så er det bevist. Hvor meget tid er det tilbage? Det er nok 4 minutter. 4 minutter. Ja. Hvad? Nej, ikke rigtigt. Jeg troede, jeg kunne nå mere. Ja. Jeg har ikke mere faktisk. Så står der bare her. Så er det plads til mere. Ja. Ja, hvad siger de øvrige? Marianne og Henriette? Ja, det bliver lidt oplagt at tage lidt forlængelse af det her op. Nej, men det kan man sådan set godt. Jeg ved ikke, om det er en god idé at sige sådan. Jeg ved ikke, det havde jeg bare gjort, lige skrevet dem op inden, altså den formel, den man sådan beviser. Ja. Så man lige ved, hvad det er. Ja. Ja, det er jo selvfølgelig fint, ikke også, men det gælder om at optimere tidsforbruget her. Det gør det. Og minimere, kan man sige, de skriverier, der er også. Så det synes jeg, det er udmærket, det Jeppe gjorde det over, at han fik bevist de formler stille og roligt, også, uden at ligesom, fordi som først til at skrive en hel masse formler op først, og så bevise det bagefter, hvor man så kommer frem til den samme formel der, jamen det tager tid alt sammen. Og det gælder om at få så meget, der har substans sagt som muligt inden for de der 15 minutter, man har til at starte med. Altså jeg har kun tegnet derovre i det første, og jeg har kun tegnet én tegning, men jeg ved ikke om man, fordi jeg synes, at man lige kan se, hvad det er 15 minutter her. Nej, okay. Men jeg ved ikke, om man skal give den, når det er 2 tegninger. Altså de 2 dele her? Ja. Og det vil jeg sige. Ja. Og det, når man så skal spørge om noget her på et tidspunkt, så kan jeg jo spørge Jeppe. Det der, hvor kommer det fra? Hvor det kommer fra? Ja. Så vidt jeg kunne se, kom ud af den blå luft. Hvad mener I to med? Hvad er det, der står pige? Jamen, Jeppe sagde, det var fint, at det punkt her, det er skæringspunktet med det her vinkelben, og så cirkelperiferien for intercirklen. Og det kalder vi retningspunktet for vinklen. Det sagde han, det var vældig fint. Det spørger om, hvor kommer det fra? Lige pludselig står der noget op, der hedder cosinus til V og sinus til V. Hvor i verden kommer det fra? Det synes jeg, han sagde. Ja, det gør han også jo. Han siger, at vi har den her. Det kan jeg godt se. Men det var bare ikke så vidt, som der. Ja, man vil nok måske synes, det er et dumt spørgsmål. Men det er i og for sig for at understrege, at lige præcis det, der står her, og dermed også det, som Jeppe gjorde her, det er altså en definition af sinus til V
og cosinus til v. Det er simpelthen en definition, ikke også? Og det er det, man ligesom skal holde fast i. Det er ikke noget, man beviser, men det er på den måde, vi definerer de der to ting og sager, ikke også? Som så kan udvikle sig til på matematiske funktioner, vi kan gøre ting og sager ved at differentiere osv. Men det kommer lige præcis fra det sted der. Så det er en ting. Og så er det jo implicit, man tegner til at starte med. Hernede, der sagde du, at vi havde en trekant og så videre, men du startede med at tegne en cirkel. Det vil nok sige, at den logiske måde hernede, det vil være at sige, at her har vi en trekant, som hedder A, B og C, og det vil også være med de der veje. Der har vi en trekant, en eller anden vilkårlig trekant, og her der har vi så måske en vinkel, som vi vil kigge lidt på, ikke også? Så gør vi det, at vi tegner en intercirkel med centrum af det punkt der, og så sådan der, ikke også? Og så kører du løs på det der. Altså, det er selvfølgelig lidt lidt detaljer, ikke også? Men det er sådan lidt med den logiske rækkefølge i det. Herover, der var det jo fint bevist, der var jo ikke noget slinger i valsen, men jeg vil nok sige, at du kunne have sparet noget tid her, og så have brugt det på at bevise kosinusrelation i stedet for. Fordi når man har det der op, så kan man sige, at ja, hvis man så, det kan man jo godt måske lige gøre sådan her, altså den der, hvis vi ser bort fra, at det har med arealer at gøre, så har vi jo her en ligning stående, som sammenknytter de tre udtryk der. Og i den her ligning, der kan vi kan måske bare sige det, eller i hvert fald skrive, at vi dividerer på alle tre udtryk der med en halv A, B, C. Og så kan man jo se, hvor B og C ryger væk her, så har vi sinus til A delt med A, og herhen tilsvarende. Så har vi formlen derovre, så vil vi bare skrive, så får vi den formel der direkte, ikke også? Og så jeg spare alle de overvejelser her. Og hvis du gerne vil have den her version frem, som du synes var god at få frem, så kan man bare sige, at når vi har den her stående, jamen så kan man jo bare lige tippe de der brøker. Du har jo været lidt inde på det før med at give det med en brøker sådan der, men hvis man tager reciprokværdi på begge sider af lighedstegn, eller på alle sider af lighedstegnen, så passer ligningen stadigvæk. Så på den måde der, så sparer man jo en hel del tid, ikke også, som du kan bruge til at bevise kosinusrelationer eller andre gode ting. Ja, man kunne jo også, hvis man kommer i tanke om det kan man også spørge til bagefter, at det punkt der rent faktisk har koordinater med 1, tangents til det. Det kunne man også måske have taget med, eller det kan være noget, jeg finder på at spare. Godt, men det var vel det.